Ej, se nu der. Skat, hold nu op og se det godt ud. Jeg tager altså den lille skarpe. Det gør jeg altså. Skål. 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 Skål og glædelig jul. Jeg skal lige have en til. Men husk at drikke vand. Hold nu din kæft til at give mig det der. Må jeg bede om lidt agurksalat? Lad mig så høre. Hvad er det, I to går og slås med? Jeg har da et pokkers temperament, det har jeg. Og jeg kommer til at hæve stemmen af og til. Det skammer jeg mig over. Du kommer til krigen for hele vores familie. Nogle gange så er livet ikke nogen dans på roser. Men ved du hvad, Lone? Nogle gange må man acceptere det, man har fået. Husk, vi ses derhjemme. Kan du stille dig, vi plejede lege? Vores yngste dreng, Anders. Han er anderledes. 60. 70. Fik du så tæsk i dag? Hvem sagde det? Alle ved det. Når man har et talent som dit, så spilder man det fandme ikke. Jeg forstår, at jeg arbejder under pres. 100. Du er mere talentfuld end nogen anden, jeg har set. Så er du til audition? Altså, jeg tror, jeg har talt godt på dig. Du er voksen, hva'? Anders, hvad er dit problem? Hvad fanden er det, du ikke kan huske? Du skal give slip på det, du har heroppe. Og så skal du bruge det, du har herinde.